Jamen, så vil jeg gerne have lov til at sige velkommen. Og vi er i dag i stuen jo. Vi er hjemme hos os selv. Vi skal lige ud af døren lige om et øjeblik. Er du jo klar? Ja. Ja. Jamen, vi skal jo på ferie i morgen. Vi skal tidligt op i nat. Vi skal køre hjemmefra klokken 4 i nat. Klokken 4 i nat skal vi køre hjemmefra. Vi skal til Billund jo. Så sådan er det jo. Men ja, der er ved at være pakket. Og det hele. Jeg har ikke pakket noget af det. Nej. For så får vi ikke så meget med. Det kan jeg ikke finde ud af. Nej, det havde vi nok gjort med. Ja, det er du meget bedre til end mig. Men det vil være tid. Så det vi blev enige om, det var, at vi gider faktisk ikke lave mere i dag. Så nu vil vi sætte os ud i taxaen, og så vil vi køre en tur ud i det sønderjyske og finde et eller andet at spise. Fordi vi er ved at være sultne. Så det er sådan set planen for de næste par timer, at vi gør det. Og så kan vi jo så se, hvordan det så sker. Men lad os komme det ud af, og så ser vi lige... hvor vi havner henne. Ja, hvor vi havner henne. Hvor tror du, vi havner henne? Nej, det finder vi ud af. Ja, vi kører en tur, så kommer vi tilbage, når vi er nået målet. Så vil vi gerne have lov til at sige velkommen. Og som jeg lige sagde i starten af videoen, hvor vi lige viste derhjemme og sådan noget, skulle vi ud og have noget mad. Så vi er rejst til Gråsten, fordi vi har fundet noget, der hedder Den Gamle Kro, her nede i Gråsten. Og der tænkte vi, der skal vi jo prøve at have noget mad. Så vi vil gå indenfor, og så få lidt god mad. Jeg ser deres menukort, det hænger her på siden, ikke? Og jeg skal lige passe på alle de her biler, der kører her, ikke? Så jeg ikke bliver pløjet ned. Ja, så er der fri. Så det er jo herinde, jo. Der vil vi gå indenfor, og så se, om vi kan få et bord og få lidt god mad. Ja, skal vi ikke gøre det? Det bliver rigtig spændende. Så går vi indenfor. Ja. Så har vi fået en plads. Ja. Ja. Vi fandt et sted. Vi fandt et sted, ja. Og vi er kommet til Den Gamle Kro i Gråsten. Nede i dronningens fine lille landskab her. Det her, det er en gammel kro. Det her, det er som at gå ind på et museum. Ja. Det er ret sødt. Så jeg skal lige spørge, om jeg må læse lidt rundt og filme lidt. Det prøver jeg lige at spørge om. Lige om lidt. Men nu skal vi lige sætte os ned og se, hvad vi skal have at spise. Ja, og de har, fordi klokken er ikke særlig mange, så har de både deres frokost og à la carte hele dagen. Nå, det kan man gøre. Ja. Okay. Jamen, skal vi ikke bare sætte på det, og så se, hvad det er? Hvad de har spændende ting at se her. Nej, ikke? Mm. Hvad siger du til det? Hvad har du fundet ud af? Jeg skal have dansk bøf. Dansk bøf? Ja. Yes. Skal der bearnaisesauce til? Nej, den får man jo til. Det er jo til en herregårdsbøf. Ja, det er det. Der skal være brunsauce til, ikke? Det skal der. Ja. Dansk bøf. Jamen, det er jo fint, jo. Ja. Og nu er vi andet end, at vi skal på ferie. Så får vi ikke noget rugbrød i de næste 14 dage, jo. Så jeg tager smørbrød den her gang. Det gør jeg. Og det har de jo. De har jo smørbrød med, jo. Hvad skal du have? Jamen, jeg skal have en hjemmelavet fiskefilet og en roast beef, og så den, der står ned under der, Den Gamle Kros speciale leverstein der. Nå, den skal jeg have. Ja. Det er helt sikkert. Ja. Jeg skal have smørbrød. Så det bliver spændende. Det gør jeg ikke. Og jeg er spændt på at se din danske bøf. Ja. Glæder du dig til at komme på ferie? Ja. Ja. Skal vi lige... Jeg glæder mig til at få noget. Ja. Er du, når du er sulten også? Ja. Jeg er faktisk også sulten. Så lad os se, hvad de serverer. Jeg skulle lige rundt og filme lidt. Det skulle jeg, fordi det her, det er ret spændende, det her. Og lige at se en gang her. Det er det, man kalder en gammel kro. Så vidt jeg kan læse, så er den over 165 år gammel. Det er den. Hernede midt i Gråsten. Alle mulige sjove ting her. Det er altså... Det er lidt spændende, det her. Det er sjovt at komme ind i sådan nogle gamle kroer. Ah, godt nok mørkt herinde. Det er der. Nå, jeg har tændt lyset. Det er lige spændende, hvor meget vi kan fange op her. Og den duften og stemningen, der er herinde, det er jo helt... Det er jo helt exceptionelt. Ej, en gammel kortøj. Så er der gildesal. Det er da fint. Ja. Spændende. Godt nok hyggeligt. Det er det. Og så skal vi lige her gå herover. Ja. Så er der sgu lige royal her. Slukke lige lys engang, så man kan se det. Dronning Ingrid. Og Kong Frederik. Ja. Og Christian. Ja.
Nej, ikke et øje tørt. Det er super hyggeligt, det her. Det er det. Ej, hvor er det fedt. Jeg håber, der er lys nok. Ja, så er det sådan. Ja. Kommer vi ind der. Lige der. Der kommer vi ind. Super spændende. Det er det. Ja. Det er da fint. Og vi sidder lige herinde. Der sidder du jo. Kan du vinke? Ja. Det er altså vildt hyggeligt, det her der. Det bliver godt. Nå, vi skal have noget. Så kom der mad. Så er der hakkebøf. Hakkedreng. Yes. Med kartofler og rødbeder og sovs. Ah, kartofler. Den der sovs, den dufter godt. Den får jeg ikke. Får jeg ikke noget sovsen? Nej. Nå. Jamen, jeg har også mine smørbrødder her. En leverpostej her. Og en roast beef. Ja, det er en speciel leverpostej. Og så en fiskefilet. Jamen, det kan da ikke gå helt galt, hva'? Det kan det ikke. Nej. Han siger brug den der bandit der, du har liggende der. Vi tager lige lidt... Og fine hvide kartofler. Kartofler her. Mm. Og lidt sauce. Den var varm. Den ser altså god, den hakkebøf der. Ja, den gør. Hvorfor er det altid mig, der skal starte? Jamen, jeg kan da godt starte, hvis det er. Det er pisse varmt. Er det det? Det er også varmt at bestille varm mad, jo. God sovs. Ja. Mm. Mm. Kom. Han ser ud. Er det så mig? Ja, ja. Nå, okay. Jamen, jeg starter med leverpostejen her. Den her specielle leverpostej. Den starter jeg med. Hvor skal jeg starte henne? Et eller andet sted. Ej, det er ikke nemt. Vi giver den bare gas. Det gør vi. Og der var det ene lejlighed tilbage. Resten var solgt. Det var ikke engang bygget fan. Åh, den er god. Og en stik tomat. Ja, du, det har også en derovre. God leverpostej. Skal du spise den færdig først? Ja, det gør vi. Bum, så var leverpostejen væk. Den smager godt. Så tager vi lige tapper her og sådan noget. Og du kører jo den der solostilen her. Mm-hmm. Ja. Hvordan er sovsen? Den er rigtig god. Mm. Den dufter godt. Det smager også dejligt. Det er en sovs, det er en sauce. En sauce, ja. Det er fordi, den er tynd, ikke? Mm-hmm. Ja. Og en god overgangsmerinde der. Ja. Ja. Helle, Belle, mig fortælle. Nej. Fisk. Vi tager fisken først. Det gør vi. Ja. Lige strø salt. Ui. Og den knæser. Ja. Mm. Oh, det lyder godt, det der. Mm. Det er det også. Ej, det smager godt. Det er jo det, vi har lavet. Ja. Det her, det er altså en god fiskefilet. Det er det. Mm. Den er ikke sådan kampstegt eller noget. Den er sådan lidt vand, sådan, hvad kan man sådan, er ikke svulmet op. Det er måske det forkert at sige. Nej, det lød forkert. Men den er sådan, jamen det er sådan, den er ikke voldstegt.
Og den sjov? Ja. God fiskefilet. Buha. Ja, hvad skal vi sige? Du giver den gas med hakkebøffen? Mhm. Mhm. Ja, her der går det også hurtigt. Jeg er nået til den sidste nu. Ja. Ah, de to tallerkener, der er tomme. Så bliver det rødspidsmaden. Når du mere simpelthen har kastet den ind i munden. Jeg var også sulten. Ja, det er længe siden, jeg har fået morgenmad jo. Så vi er jo sådan næsten hen aften her nu. Ah, men sådan er det jo. Det kan være, at jeg er stadig her. Jeg ved ikke, må se. Du er stadig happy? Ja, det er mm-hmm. Jeg tror lige, jeg skal smage den sovs. Det er lige om et øjeblik. Må jeg ikke smage? Mm. Oh, jo. Ja. Jeg vil smage min roast beef mad. Det vil jeg gøre. Ja. Men du ved godt, vi var i... Gode møre stykker. Er det? Ja, er de rigtig møre? Mm. Det er de. Er det jo vigtigt? Ja. Med en morspist mad. Ja, jeg vil se mere her. Prøv nu at tage stille og roligt. Du kan godt tygge mindre, hurtigere og mindre. Spiser for hurtigt? Ja. Hun siger, at jeg spiser for hurtigt. Passer ikke. Jeg kan ikke høre på hende. Du er på arbejde? Nej, det er jeg faktisk ikke. Jeg er ferie. Spændende. Ja, jeg måtte lige lave en lille tillæg her, fordi jeg er faktisk mere sulten. Så det blev lige til en rækcocktail. Ja. Og det er brød til. Og du sidder og opdaterer din Facebook? Nej, det gør jeg ikke. Nej, du finder en lejebil til ferien. Så nu skal jeg have en rejkoktail. Det bliver lidt spændende. Det gør det da. Skal altså have, når vi er på ferie. Så skal jeg altså også have mig en rækker til. Det er et must. Ja, der er jo ikke så meget det her, jo. Det er bare at gå i gang. Ja. Det er det. Du skal snart på ferie. Der er lang tid til. Ja, det er det. Der er 12 timer, til vi skal være oppe igen. Ja. Eller ej, vi skal køre. Ej, på det her tidspunkt, hvor vi sidder her nu klokken, den er lidt i 4 her nede i Gråsten. Der er vi landet nede. Ja, og ligger ved svømmepuglen. Vi skulle gerne lægge svømmepuglen i morgen. Ved den her tid. Er der stemning for, at der kommer videoer med ferie? Jeg håber det. Fordi det er i hvert fald det, der kommer. Ja. Og så må vi se, om vi laver en lille smule om på den måde, vi filmer på. Det kan godt være, det er ikke helt bestemt endnu. Lige se, om vi kan få den gamle med på den her. Men rækkocktailen, den forsvandt. Den var god. Ej, nu skal du heller ikke have mere, vel? Jeg kan godt spise noget mere. Det kunne jeg godt. Men det skal du ikke. Nej, det skal jeg ikke. Det var god mad. Det var det. Ja, det var en god hakkedreng. Det var en rigtig fin hakkedreng. God smørbrød. Ja. Det var det også. Så er der ikke så meget mere der. Så tager vi lige en afslutning, når vi kommer udenfor. Vi betaler regningen lige om lidt. Sætter os ud i taxaen, og så kører vi videre. Hernede i Gråsten. Kig lidt på tingene. Jamen, det var jo den gamle kro i Gråsten. Det var god mad. 3 stykker smørbrød til mig og en rejekoktail. Og det var en hakkebøf, ikke? Ja, en hakkebøf. Ja. Med sovs og kartofler. Ja. Det var god mad. Og jamen, det mødte jo medelst 461 kroner. For hele herligheden der jo. Det vil jeg sige. Det var sgu god mad. Det var god råvarer. Vi har fået en mikrofon på kameraet. Så jeg håber, at lyden den er blevet lidt bedre. Det er den. Prøv lige at se en dør. Ja. Den er flot, ikke? Det her er den gamle stil.
Men nej, det var god mad, det vil jeg sige. En ting, jeg skal nævne, det er, at smørbrød, de tre stykker, jeg fik der, de var rigtig gode. De var lige i den lille ende til mig. De måtte godt have været noget større. Det måtte de. Men nu kan jeg også godt lide at smørbrød. Men det er sådan set det. Det var det. Du er rigtig meget glad. Jeg er rigtig meget glad, det er jeg. Så vil vi sige tak for i dag. Og så vil vi køre videre ud i Gråsten her. Ja, det vil vi. Ude i det blå. Og i morgen, så er det ferietid. Ja. Åh, her, det bliver rigtig dejligt. Det gør det. Og vi ses på Gran Canaria. Ja, vi ses på Gran Canaria. Som altid, tak fordi I kiggede med. Tryk på like-knappen, abonner-knappen, skriv en kommentar nede i bunden. Ja. Er du ved at falde? Nej, der var hul. Nå. Lille hul. Smid en kommentar dernede, og så ses vi på den anden side, ja, når der kommer ferievideoer. Ja. Kan I have det rigtig godt. Hej så længe. Moin.